kan trække det. Godt nok nogle faldbaner. Sportshotel. Bare. Det er oppe i 104 meter. Det er højt. Skal jeg lige finde mig? Jeg tror bare, at lige pludselig slutter det. Prøv at se, nu er det grusvejen. Nej, ikke endnu. Men vi kan jo så få flere her, så skal vi se om noget. Ja, ja. Ja, her vil jeg møde en lastbil eller sådan noget i hvert fald. Hvad? Så må man bakke. Den er der på kortet her. Ja, jeg sagde det. Og han holder det ind dernede. Nej, det gør han. Jo, nej. Nej. Jeg har 2 spejle. Far, han har bremser og det hele på. Ja, ham kan jeg ikke. Han er sgu nødt til at skal forbi. Ja, selvfølgelig. Jeg har simpelthen ikke så langt hen til. Så er der ikke plads til os der. Hvad? Nej, der var ikke plads til os der. Nej, det var godt nok ikke. Jeg var da glad for det her. Så kan du godt se. Jeg kunne godt se, at der var turister, der var kommet. Nå, men altså, vi kan jo plads. Jo. Men han kan jo ikke bakke. Mor, du havde ret, Hvad? at vi mødte en lastbil. Ja, jeg havde lige sagt det, hva'? det. Nu behøver der ikke komme flere. Så kom de lige i Vi svinget. vil gerne se det her Ja. stykke natur her. Ej. Det er jo noget, som det er så. Ikke så hvad der er flot. Det er mere på skibar. Det er det også, ja. Men jeg tror også, det er et sted her, hvor man står meget på ski. Helt Og derhenne var der skisteder, hvor man kan tage ned om vinteren. Ja, Og der var ikke sådan en ligeplads til det. Nej, men den har nok været for lille alligevel. Jo, for der var jo noget på den anden side. Nej, det var der så ikke der. Nej. Nu skal jeg da ikke ud over kanten her. Nej, det må da gerne. Jo, må da gerne lade være. Nej. Nej, der er det også. Kørt sten op i dækket, kan. Hallo. Sagde han det? Ja, det gør han. Så var det sådan en... Hallo! Ja, det er nok ikke hver dag, de siger. Det gør det sgu ikke. Nej, nu kan vi finde. Vi er oppe i 1128 Ja, prøv at se. meters højde nu. Ja.
Det er fordi, der er lys. Nej, der kommer pejler. Nej, så sige, nu skal du holde dig. Din kæft. Så varmt er det. Trækker det ikke lidt? Nej, så varmt er det. Hej far, film Cecilie i stedet for mig. Mor. Hej far. Lisa ligger i fanghus. Vores campingplads dernede. Det er sådan cirka hernede. Man kan ikke lide dig. Nej, det skal du vel også. Vil du gå ved søs? Er det center? Er det center? I can't really see 7,000 meters above there. I only have 20 minutes. Ja, vil du være? Du har allerede drukket. Skulle du ikke hellere vente til mad? For meget Cecilie. Jeg har ikke noget med det at gøre, Alexander. Så stopper du. Hvor danser ikke så meget på det? Han spiser. Man kan ikke spise det her. Så må det være, at man kan ikke spise sådan her. Det her. Man kan drikke det. Det bliver tabt. Vi har fået hjertenkaffe. Se om jeg kan tage. Det var dårligt, at jeg finder her. Det er meget. Det er smart. Jeg vil nyde i faldbjergene. Det skal man heller ikke. Der er brænde eller alt muligt. Og der er sådan en sted, man tager sine sko dernede. Så er det godt. Så har man tabt sin sko. Ja, så er den væk. Eller ikke. Lad nu være med at prøve på det, ikke? Men det kan jeg heller ikke. Der er sådan delen på. De kan jo ikke være med. Nej, bare du har. Jeg glemmer man ikke. Bare du har lige fået med over. Ja, ja. Jeg kan se